Goddag, goddag. Goddag, goddag. Vi kommer fra Socialdemokraterne. Jeg hedder Marianne, og jeg har taget vores folketingskandidat Shani med. Jeg har valgt at være medlemmer for Socialdemokraterne, fordi jeg synes, det er vigtigt, at vi får nogle flere ind i vores parti for demokratiet og for fremtiden. Jeg synes bedst, man får nye medlemmer ved at ringe dørklokker, eller stemme dørklokker. Og det gør man, fordi at dialogen er så vigtig. Det, at man står ansigt til ansigt, det gør, at man kan komme af med sit budskab på en anden måde. Det her kort, det er sådan et geomatic-kort. Det viser, hvor der er potentielle socialdemokrater. Jeg synes, man kommer bedst i gang med en ordentlig planlægning. Og så gå 2 og 2 ad gangen, hvis man føler sig mest tryg ved det. Og så er det ellers bare at klø på. Det er slet ikke farligt. Folk er meget positive. Ja, og det er jo så din første gang. Ja, jeg er lidt spændt, men jeg glæder mig til at møde mine vælgere. Du kan godt glæde dig. Hej så, jeg er fra Socialdemokratiet. Må jeg have lov til at give dig en folder, der handler om vores arbejdsløshed, stigende arbejdsløshed. Det er første gang, jeg er ude, og det er en rigtig hyggelig oplevelse. Fordi nu er jeg jo nyvalgt folketingskandidat her i Faxe-kredsen. Og det, der er en fordel for mig, det er at komme ud og møde mine vælgere, finde ud af, hvad der rører sig hos dem. Goddag, goddag. Jeg hedder Marianne, jeg kommer fra Socialdemokraterne. Jeg har en folder til dig omkring arbejdsløshed. Jeg synes ikke, det er svært at stemme dørklokker. Jeg synes, jeg får mange positive oplevelser. Folk er meget imødekommende. Og hvis de tilhører et andet parti, eller de ikke har lyst til at snakke, jamen så går man jo bare igen og siger pænt tak for i dag. Og der er der nogen hjemme. Ja, det lyder det sådan. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Vi kommer fra Socialdemokraterne. Ja. Vi har en lille folder til dig. Ja. Man skal ikke begynde at diskutere med folk. Og man skal ikke svare på noget, man ikke ved. Det er ikke en skam at sige, jamen ved du hvad, det kan jeg ikke lige svare dig på nu, men jeg kan finde ud af det til dig, og så gør det. Jeg synes, det er interessant, at der er et politisk parti, der henvender sig til en selv. Kommer og fortæller om deres idéer og deres holdninger, så man ligesom har mulighed for at høre, hvad de står for. Som man måske ikke havde fået, hvis man selv skulle have opsøgt den, fordi det har man måske ikke lige tid til eller få gjort eller et eller andet. Så det synes jeg er en god mulighed. Jeg synes, det var en hyggelig oplevelse, en spændende oplevelse, men jeg var også meget, meget glad for, at jeg havde dig med. Fordi man kan nemt komme til at stå der og blive lidt generet, når de begynder at snakke politik. Og nu er jeg godt nok politiker, men alligevel så er det altså meget rart, når man er 2. Det er dejligt at gøre en forskel. Det er en af grundene til, at jeg også stemmer dørklokker. Det er jo for at gøre en forskel. Det er for at få nogle flere medlemmer til vores parti.